Skal du ud og købe bolig, så er her et rigtig godt eksempel på, hvorfor det er rigtig vigtigt at sætte sig ind i energimærkning af boliger. Her har vi en bolig, der er salg. Det er Teglporten 16, første til venstre i Birkerød. Den er til salg til lige knap 2 millioner. Og det, der er spændende ved den her case, er netop energimærket, der følger med salgsopstillingen på den her bolig. Den er som sagt til salg, så derfor kan vi gå ind til mailer. Det er her. Og se boligen. Og inde under mailers hjemmeside, der kan vi hente dokumenter på boligen. Det har jeg allerede gjort. Der er altså et energimærke her og en salgsopstilling. I salgsopstillingen, som ser sådan her ud, starter her. Der kan vi, når vi scroller ned, finde, hvad er udgifterne til boligen. En af de udgifter, der er rigtig væsentlige i forhold til en bolig, det er jo naturligvis de omkostninger, der er til el, vand og varme. Det kan svinge ret meget afhængig af energimærkningen eller isoleringen af et givet hus. Og det vi kan se her, det er, at sælger siger, at elforbrug inklusiv varme er anslået til kun 13.600 per år. Det er altså meget let. Det er jo kun lidt over 1.000 kroner om måneden for både el og varme. Hvis vi så går ind under energimærkning af bolig, så bliver vi mødt af et lidt andet billede. Fordi den starter sådan her. Og det første, vi bliver mødt af, det er, at vi kan spare en hel masse penge, hvis vi laver nogle energiforbedringer. Det giver som udgangspunkt god mening, fordi energimærket på boligen er F. Og generelt er det sådan, at skalaen går fra G, der er det dårligste, og op til A 2020, som er det bedste lige nu. Jo dårligere energimærke, jo flere penge bruger du til varme. Og jo bedre, jo færre penge selvfølgelig. Nå, så står der nogle anbefalinger på investeringer for at nedbringe den her voldsomt store udgift, som jo ikke helt kan passe, fordi så meget betaler vi jo ikke. Hvis vi går tilbage i salgsopstillingen, så kan vi se, at det var 13.600 per år, og de siger altså, at vi kan spare 143.000, så der er jo et eller andet helt galt her. Det første, jeg kommer til at tænke på, det er, at den her energirapport, hvis vi ser her øverst, så kan vi se, at den er lavet for ejendommen, altså ikke for lejligheden. Så det første, jeg tænker, det er, at det her, det må jo være en samlet besparelse på tværs af alle lejlighederne, der er i den her ejendom. Jeg går derfor ind på tinglysning, og så slår jeg faktisk adressen op. Men der kan jeg se, at der er kun 1, 2, 3, 4, 5, 6 lejligheder i den her bygning. Den her tæller ikke med, det er hele bygningen samlet. Så der er altså 6 lejligheder, der skal dele den her besparelse. Det virker også lidt usandsynligt. Men hvis vi lige scroller lidt længere ned, så kommer der et eksempel på, hvorfor at det her det er helt hen i vejret. Forslag 3 går på konvertering til fjernvarme med ny isolerede veksler. Det skulle give en årlig besparelse på lige knap 72.000. Det lyder umiddelbart meget plausibelt. Men så siger de, at det kræver en investering på lige knap 800.000. Og 800.000 er selvfølgelig helt hen i vejret her. Så det første, jeg tænkte på også, det var, det kan være, at igen, det er et eller andet samlet udgift på tværs af de her 6 lejligheder. Kan jeg vide, hvad det giver per lejlighed? Fordi jeg ved, hvad det normalt koster at tilslutte en bolig. Men det giver heller ikke nogen mening, fordi så ender vi også på en udgift på omkring 130.000 per bolig. Og normalt så koster det her altså omkring 50.000 at tilslutte. Og så nogle gange så kan man få noget tilskud faktisk, så det kan blive billigere. Men altså hvis man som tommelfingerregel regner med en 50.000 af tilslutning, så er man typisk ikke helt galt på den. Så der er et eller andet, der er helt skørt her, der gør, at vi i virkeligheden slet ikke kan bruge den her energimærkningsrapport. Og det er rigtig ærgerligt, både for os som potentielle købere, men det er jo særdeleshed også rigtig ærgerligt for sælgere. Fordi den her energimærkningsrapport, den er ikke gratis. Det skal have nogen ud og lave den for dem. Og sekundært, så er den faktisk obligatorisk. Så sælger har skulle betale for den, men i virkeligheden kan sælger ikke rigtig bruge den, fordi det viser altså ikke rigtigt som potentielle købere, hvad vi egentlig skal betale, og hvor meget vi egentlig kan spare. Det, der så også yderligere er sjovt, det er, hvis vi går tilbage over i salgsopstillingen,
så kan vi se, at ejendommens primære varmekilde, den er blandet. Altså det er blandede varmekilder, så der er ikke én varmekilde, men der er flere varmekilder. Det næste vi får at vide, det er, at udgifterne til varme, de er anslået. Og det skal man altid passe lidt på med, fordi hvis man sælger en bolig, og man bare kan anslå sine udgifter, så har man en tendens til at anslå dem til mindre end de faktiske udgifter. Den næste del, der også gør, at man ikke kan bruge anslåede udgifter til noget, det er egentlig også, at forskellen i de faktiske udgifter kan være meget stor, alt efter om man for eksempel er et pensionistpar, der går derhjemme og gerne vil have det lidt varmt om fødderne, og har en gennemsnitstemperatur på 22-23 grader, eller man har en enlig, som måske sjældent derhjemme, måske kun sover hjemme og spiser aftensmad hjemme så videre, men ellers går på arbejde i løbet af dagen, og som er okay med en noget koldere temperatur, lad os bare sige 19 grader eller et eller andet i gennemsnit. De her 2-3 grader, 4 grader måske i gennemsnitsforbrug på tværs af et helt døgn over et helt år, det har faktisk ret store betydninger for, hvor mange penge du reelt bruger i varme. Så derfor skal man som udgangspunkt være rigtig, rigtig påpasselig, når det er anslåede udgifter. Så som udgangspunkt, så skal vi være skeptiske, og vi skal nok forvente faktiske udgifter, der er højere end 13.600. Især også fordi, at det her det er jo også gået el, og så som sagt de andre varmekilder. Hvis vi går tilbage ind i energimærkningen, så kan vi også se, at bygningens energiforbrug i dag består af nogle udgifter til brænde, el til opvarmning og el til andet. Og det giver samlet 286.500. Hvis vi siger 286.500 divideret med 6, fordi der var 6 lejligheder, jamen så giver det os altså udgifter per lejlighed til varme alene på 47.750. Hvis vi siger dividerer det med 12, så får vi altså månedlige udgifter på varme alene på lige knap 4.000. Det er altså ret meget anderledes end det, vi får oplyst herinde i salgsopstillingen. Men det er højst sandsynligt mere retvisende end det, der er i salgsopstillingen. Så der er både noget i forhold til egentlig at finde ud af, hvad kommer de faktiske udgifter til at være, som er relativt vigtigt eller meget vigtigt for os i den her sammenhæng. Der er også nogle forhold til, hvis vi ønsker at forbedre den bolig, vi køber, for eksempel efterisolere eller skifte varmekilde, som også har en stor betydning. Hvad er de faktiske udgifter til konvertering til fjernvarme? Og især fjernvarme er rigtig, rigtig vigtigt at forholde sig til, fordi et andet sted i salgsopstillingen, der bliver vi faktisk også oplyst, at der er tilslutningspligt. Så man skal altså lave den her konvertering og konvertere til fjernvarme inden for en nærmere fremtid. Boligen den hører til Nordfos, som forsyner området med varme. Og der kan man altså ringe ind eller skrive ind til dem for at få en helt konkret pris på tilslutning. Det vil give rigtig, rigtig god mening i lige præcis det her tilfælde. Det er altså nogle gode oplysninger at have, når man er ude og potentielt skal byde på sådan en bolig som den her.